ikke alene, de er ikke forladt på den måde. Så de gennemgår noget, der er usædvanligt hårdt, men de har nogen at gennemgå det sammen med. Ja. De er mere klar i hovedet, end jeg havde regnet med. Altså sådan imellem. Men det er, de er heldigvis jo heller ikke påvirket ret meget drugs. Altså, de har prøvet drugs, men de er ved deres fulde fem, ikke? Det er jo interessant i virkeligheden, fordi når kvinder er i den her situation, og kvinder føder, så har kvinder altså brug for forberedelse. Og det er jo egentlig det, som drengene, eller som Emil og Thomas faktisk også siger, det er, at jamen, hvis de havde vidst noget, eller hvis de havde vidst, hvad de kunne gøre. Fordi det betyder rigtig, rigtig meget, at du ved, hvad det er, du skal igennem, og du ved, hvornår og hvordan, og hvor er du henne. Og lige nu er de så langt, så de er lige ved at opgive, men samtidig med, at de er lige ved at opgive, så ville de i virkeligheden være tæt på at få en baby. Ja. Og det i sig selv ville være med til, at man ville orke lidt mere. Ikke? Og der er vi lidt, altså der er vi jo faktisk strengere ved Emil og Thomas, end vi er ved kvinderne, fordi vi har ikke en gave, som kan gå hen og retfærdiggøre den smerte, som de gennemgår. Vel? Og det gør ondt nu. Og det gør rigtigt ondt. Thomas, du ligger bare helt stille. Jamen, der er sgu ikke så meget at sige. Nej, det er meget sjældent, du er så stille. Ja. Synes jeg. Er det rart, Line? Eller Emil? Hvorfor, om det er så stille? Nej, for det bliver som om, ved man, der er et eller andet, der ikke er, som det skal være. Okay. Når han er så stille, i hvert fald, når han er i selskab med Emil. Så du bliver lidt påvirket af det her? Ja, jeg synes bare, det er virkelig en ro, jeg har over jer, der ikke er så sker så tit, når I to er i samme nærhed af hinanden. Jeg hører, hvad du siger. Ja. Har du brug for at være tættere på? Har du brug for at sidde her? Det kunne sker meget. Ja. Der skal jeg bruge en hånd. Kom. Ja, au, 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 for helvede, mand. Kim, nu må du også snart. Okay. Væk. Jeg vil sige, det der med at gå ind i det, det er virkelig altså, alt for mega. Det er derfor, vi ikke siger noget. Vi skal bare have lov til at være her for os selv. Shit, de er også helt skoldhede, de her dæmmer her. Det er den her, der er helt fuldstændig varm på maven. Jeg tror ikke, han vil snakke med mig. Er du okay? Ja, væk med hovedet. Ja. Så lige, du bare lige skal lov til at ligge lidt der. Ikke så meget nærhed. Ja, måske en fugtig klud, men det kan være dårligt. Ja. Og vi om lidt kører igen. Det er okay. Var det der værd? Helvede, mand. Kommer der ikke snart noget andet? Skal de ikke snart sende noget andet? Skal de ikke sende noget andet med Monte Carlo eller hvad? Oh shit. Så synes jeg, at der skal komme family guy.